Og vinderen af Agromed-prisen går til Stemas Maskinsal AS. Prisudvalget har lagt vægt på, at den batteridrivende lastmaskine er meget velegnet til indendørs brug og kan fremme et godt arbejdsmiljø, fri for udstødningsrøg og støj fra motoren. Læsermaskinen kan desuden køre 2 timer ved fuld belastning, før den skal oplades. Den er let at vedligeholde, blandt andet fordi man slipper for olieskift. Samtidig ser udvalget mulighed for, at læsermaskinen kan anvendes i mange erhverv, hvor den kan arbejde indendøre. Og udvalget ser store muligheder i fremtiden for eldrevne køretøjer. Tak til udvalget, for vi bliver nomineret i år. Det har vi ventet lidt på i et stykke tid. Og det er ikke så sit, at nogen i maskinbranchen kommer ind med sådan noget som minilæsser. Men også en tak til teamet bag ved udviklingen af den batteridrevne, og vi håber, at det er noget, vi ser mere i fremtiden. Tak.